Mandag morgen var det en udfordring at komme ind på motorvejsnettet ved Tavlo, da et mindre opbud af vognmænd blokerede tilkørslerne mod Kolding og mod Fyn. Vognmændene er utilfreds med den bebudede vejafgift, og det har fået dem til at varsle en altlammende blokade. Denne blev der aflyst i sidste øjeblik. Vognmændene er efter alt at dømme i gang med en mindre happening for at gøre opmærksom på situationen. Så skal du benytte motorvejen, skal du enten passere forbi blokaden eller finde en alternativ rute.